Hvordan har det vært å være festivalkomponist? Det har vært så fint. Det har vært en utrolig generøs festival. Fantastiske musikere og fantastisk arrangement. Og utrolig smukke steder konserterne er lagt. Det er virkelig en gave at få lov til at opleve byen og alt det omkring det. Hva er det som har gledet deg mest under oppholdet? Jeg synes det er energien i festivalen i virkeligheden. Altså det er skønt at folk spiller ens musik, men der er sådan en utrolig energi i festivalledelsen, i at man tør satse, man kaster sig ud i man tager chancer. Det er et frit fald. Jeg synes, at alle musikerne har været utrolig engageret. Og det skyldes også, at når der er en energi i festivalledelsen, og en engagement og en drøm i det, så det spreder sig til musikere, det spreder sig til musikken, og det spreder sig til publikum. Og det er det, der gør, at det er en festival, hvor man ligesom kan mærke, at folk er oppe. Altså, det her, det er stort.